Hej. Velkommen til Trendlock Academy. Jeg hedder Lars, og jeg er fra Trendlock. Og i den her video, der vil jeg unboxe en Trendlock Collect box. En Trendlock Collect kan monteres på næsten alle typer maskiner, produktionslinjer og opsamle informationer fra derfra, som for eksempel, hvor tit kører maskinen, hvor mange kører der igennem, og sende disse data op til Trendlock. Så lad os komme i gang. Jeg vil tage alle delene og lægge ud på bordet, og så vil jeg gå de enkelte dele igennem bagefter. Det første, vi ser her, det er faktisk et lille indlægkort med en QR-kode, hvor der er direkte adgang til den digitale online dokumentation. Her ser vi det fine Trendlock-logo. Hernede under ligger vores Trendlock Collect, som er den her unit, vi kan montere og sætte op. Nede i bunden er der et hemmeligt rum med kabler og diverse andre accessories. Jeg lægger dem op her. Lad os gå igennem alle elementerne i kassen. Al dokumentation kan man få fat i online på trendlock.io ved at scanne den her QR-kode eller gå direkte ind på websiden trendlock.io. Der ligger der dokumentation på brugervejledninger på, hvordan man sætter boksen her op, kobler den til diverse maskiner. Der er også specs på boksen her. Der er også vejledning til, hvordan man for eksempel sætter dashboards og andre informationer op i Trendlock-systemet. Det næste, vi vil kigge på her, det er selvfølgelig Trendlock Collect-boksen. Trendlock Collect-boksen ser ud, som den gør her. Den er i sit eget lille lukkede kabinet med strømforsyning internt og det hele. Den har nogle tilslutningsmuligheder, som vi kan se i siden. Den øverste her, det er Ethernet-tilslutning, så man kan koble den på det lokale netværk. Der er selvfølgelig også support for Wi-Fi, så man kan sætte den op og koble den på det lokale Wi-Fi-system. Vi ser her et par input-signaler. Det øverste signal, det er her, hvor man sætter driftsignalet fra maskinen til. Så måler boksen herop, hvor meget kører maskinen, og ikke mindst, hvor tit stopper maskinen. De nederste to her, det er pulssignaler fra maskinerne. Det er, hvor mange emner for eksempel en maskine producerer. Hvis maskinen allerede leverer en puls ud, kan man koble det på det ene signal. Hvis den ikke leverer en puls ud, kan man selv sætte en sensor på og montere den på maskinen, der hvor produktet kommer ud, og så tæller boksen egentlig antallet af emner, der kommer ud. Det nederste her, det er der, hvor strømforsyningen skal sættes til. Vi har et strømkabel med os, et 5 meter strømkabel, så man kan nå sin forsyning et eller andet sted. Der er signalkabler, så man kan koble maskinens signal direkte ind i boksen via M12-stik. Og det sidste, vi har her, er montagebeslag, som kan puttes på bagsiden af boksen, så boksen kan monteres på en væg. Det var, hvad der er i kassen her. Skulle du have lyst til at se mere information, så gå ind på trendlock.io. Der er masser af information og inspiration til, hvordan man kobler sådan en boks op, og hvad man eventuelt kan bruge disse data til. Tak fordi du kiggede med. Ha' en god dag.